at gå med til det. Mm, det er en selv, der er udenom det her. Det er ikke mig. Jeg har ikke haft min mor sidde derinde for ham. Han kører lige så rønne, jeg lyste. Og så kører han til en vej. Der kører med tøseren. Where you wanna go? Beach! No, beach party. Så tør jeg ikke lade mig hjælpe, så kan jeg bare lige så lege sammen. Nej, det gør mig ikke. Jeg kunne ikke deroppe. Gør han det. Så. Og så er jeg klar nu. Watch out. Oh shit, man. Stop. Pas på lampen. Johnny, what happened? Johnny is kissing me. Johnny is kissing. Kissing first after the show. And the beach. Hvad gør han nu? Han er lille. Han er hevigt, ja. Så, kunne du så se, om den er bare ude? Så er det, de var op til jul. Det er faktisk rigtigt, når vi gør det der, tror du ikke? Det er i hvert fald ødelagt. Ha ha ha!